jeg går i seng. Det her, det er nok Danmarks mest kendte stue. Det var nemlig her, familien Varnes holdt til i serien Matador. Da den blev vist første gang, så op imod 3,6 millioner danskere med. I dag får stuen nyt liv. Jeg står og venter på at flytte folk, når de kommer. Det står der, og det hele er pakket ordentligt. Et stykke Danmarks historie. Bare lægge det ud i lang tid. Gemt bag grå tæpper i en flyttebil. Jeg synes, det er meget flot. Det ser stort ud. Bordet her er enhver flyttemands mareridt eller drøm. Det er i hvert fald en udfordring, og det er der en særlig forklaring på. Og ved jeg, Christian og Morte, de har siddet ved det her bord. Hans Christian, jeg går op og lægger mig. Ja, vi skal lige ind i fiktionen. Jeg går i seng. Ind i Korsbæks univers, midt på Algade, lige her i familien Varnes hjem. Det er til dig, Tante Møge. Det var omkring dette bord, Tante Møge blev 100 eller 90. Det er for kongen. For majestæten. Og det var her, de talte om utroskab og store middagsselskaber, og ikke mindst om dem fra den anden side. Der skal være grisehandel. Jeg er matador nørd. Møblerne har kostet 62.495 kroner på en auktion. Ja, det er dyrt. Eller, det er ikke dyrt, det er mange penge. Yep. Frederikke Haik har fået lov at stille møblerne på Frilandsmuseet i Lyngby, nord for København, vinteren over. Selvfølgelig i herregården. Sådan! Men historiens vingesus er lidt af en byrde. Det der vejer 180 kilo. 180 kilo. Ja, men det er fordi, jeg er tom og sådan. Jeg kan sådan se, hvordan fantasien den virker. Og så er der dem, der kender Korsbæks fineste møblement. Jamen, det har stået hos Varnes, det vil jeg tro. Og dem, der bare undrer sig. Jeg har faktisk aldrig set filmen. Aldrig nogensinde, så det er lidt svært at sige. Kan du forstå, hvis der er nogen, der synes, det her projekt er lidt tos? Ja, altså det er der rigtig mange penge at bruge på en stue, som måske ikke er helt så mange penge værd. Men der er en masse nostalgi og en masse historier i det, og det kan ikke bare lige købes for penge. Frederikke Haik vil til næste år bruge møblerne til at lave arrangementer, hvor man kan spise middag, som man gjorde i Matador. Så skal vi have en vejrudsigt.